Er pladsen trang hjemme ved dig, så kan det være, du skal overveje en topbetjent vaskemaskine. Og den her fra Indesit er klart en god kandidat. Den er meget let at betjene, så alle i familien vil kunne bruge den. Da det er en kompakt topbetjent model, passer den perfekt til den lille lejlighed eller den mindre familie. Du får ved den her model et dejligt lavt energiforbrug, lydniveau og en høj ydeevne. Du vil nyde dens alsidige programmer, som den er udstyret med. Du får blandt andet et program til sarte tekstiler, så du er sikret, at din yndlingsbluse ikke tager skade under vask eller krømper. Og kan du godt lide at time dagen, så kan du med fordel bruge udskudt startfunktionen. Her kan du forsinke vasken, så det passer ind i din kalender. Der er små hjul på maskinen, så den let kan køres frem og tilbage, hvis du ikke har plads til, at den står et fast sted i f.eks. køkkenet eller toilettet. Og er der noget, du er i tvivl om, så sidder vi naturligvis klar til at hjælpe dig ved telefonen.